Det var del nemme tæt på min flue. Der var den der. Vi er med Claus og Joe på en række fisketure til Putantakvand på forskellige årstider. Vi skal følge dem, når de oplever de allermest intense øjeblikke i fiskeriet. Vi vil se ærgelser, skuffelser og ægte fiskeglæde. Det er to meget dygtige fluefiskere, og de vil give os alle deres bedste tips. Det gælder grej, fisketeknik og ikke mindst valg af den rette flue. Nu sidder vi godt nok her under de grønne blade, men vi kan godt lige starte med at snakke om lidt vinterfiskeri eller vinterhalvårsfiskeri i Putantak. Fordi at der bruger vi ikke flyvelin, ligesom man gør nu, i hvert fald ikke normalt. Der bruger man ofte en synkelin, og de kan jo fås i mange forskellige synkehastigheder, men det må helst noget, der synker helt godt, så der kan komme ned til fiskene, der står dybt, når det er koldt vandet. Og vi kan også prøve at se på de fluer, man så bruger til det synkelinfiskeri. For det er oftest nogen med lidt størrelse og lidt farve på. Og vi kan prøve at se sådan en klassiker, det er sådan en af den her, der hedder en Dog Nobler. Den kunne for eksempel være hvid. Det er en meget, meget effektiv farve eller flue til vinterfiskeri. De er bundet i sådan nogle meget bløde, levende materialer, så de rigtig kan pulsere i vandet nede ved foran snuden af fiskene. Om de så er røde eller gule, det gør nok ikke så meget. Bare at fiskene kan få øje på dem nede i dybet. Jeg har en anden, lidt anden type her, som ser sådan her ud. Farverne er måske også lidt tilfældige, men igen de der lyse, klare, kraftige farver. Og som man kan se på den her, så har den vægt herude i enden af hovedet på det sådan et lille bly- eller messinghoved der. Den her har det helt modsatte. Den har sådan nogle flamingokugler, der gør, at den faktisk er flydende, den flue her. Men det er ikke nogen tørflue. Den fisker man sammen med en synkeline, og synkelinen trækker så den her flue ned mod bunden, men den bliver stadigvæk svæver et stykke over bunden. Og linen kan så nærmest lægge sig på bunden, og så kommer den her så svingende en halv eller en hel meter over bunden, afhængig af, hvor lang forfang vi har sat på den. Meget, meget effektiv til vinterfiskeri. Man kalder den en Dolly Parton eller en bubinymfe, og det kan man jo nok regne ud, hvorfor den hedder det. Den skal man i hvert fald huske at have i æsken. Meget, meget fin. Det er koldt. Både vand og luft er blot nogle få grader over frysepunktet. Men med rette teknik og fluer kan man sagtens opleve godt fiskeri på denne årstid. Hvad er planen, Joe? Planen den er, at de står dybt, men jeg tror, jeg lægger ud med flødelin. Og så to nymfer, og så lang forfang, og så kommer ned til dem på den måde der. Nå, okay. Så, nu har jeg den her synker på, men ja. Hvis der er meget grød, så ryger jeg i problemer. Ja. Hvis det er godt ned i, men nu prøver vi. Og så skal jeg have en flydende flue på, så den skal svæve ovenover grøden. Og så lige den lægger sig ned på grøden. Ja. En af dine bubbe. Jamen, den er også fin. Dolly Parton Special her, der. Ja. Den ser da giftig ud. Det gør den. Ja. Nu prøver vi lige at sende sådan et synkende skydehoved ud her på en tynd nylonline. Det giver nogle rigtig gode lange kast. Og skydehovedet, det er meget hurtigt synkende. Så det skulle gerne i en fart få fluen ned på en 2-3-4 meter dybde måske. Eller i hvert fald ret hurtigt måske få linen helt ned til bunden og lægge. Og så kører jeg med en flydende flue på cirka 2 meter forfang. Og hensigten er så, at linen lægger sig på bunden, og fluen den holder sig flydende 1,5 meter over bunden måske. Sådan er det i hvert fald i teorien. Men nu står der en hel del grøde nede på bunden her, så jævnligt så har jeg altså fat i det der grøde. Du må altså få den fra dåse, du.
Vi skal have noget med noget rødt i nu. Så kan jeg hisse dem lidt op måske. Det er en stor bækker på et par kilo, der har taget Joes røde flue. Den går tungt og dovent i det kolde vand. Så for søren da. En ordentlig handfisk. Skal jeg tage den? Ja, det må du godt. Ja. Satan. Jeg fryser mine fingre jo. Der var en, der sprang mig midt i søen, så... Forhåbentlig. Ja, nu kan jeg lige træffe din stang, ja. Så... Ja, det er så meget fint. Det er tydeligt, at fiskene ikke er særlig aktive her i de første kolde formiddagstimer. De fisker på flere pladser søen rundt, og Joe prøver forskellige teknikker. Claus holder dog fast i synkelinen og bubinymfen. Utrolig klart rent vand. Så, ja. Så er den der jo. Der var den. Der var den. Og så... Ja. Ah, den er ikke... Den er ikke, den er ikke vildt stor, men den er der da. Sand, den tog hårdt. Der var ikke noget med pjat her da. Okay. Ej, hvor er den flot. Ja, det er da en fin fisk. Ja, det er det i hvert fald. Flot. Nå, Joe. Den har gået for længe, tror jeg. Og farverne, de er altså også i orden. Sådan må halen på en regnbue godt se ud. Ja. Det er fedt. Det er du. Efter middagspausen bliver fiskene mere aktive, og Joe har succes med sin flydeline og en tung flue fisket på lang forfang. Ja. Jeg kan se en okay fisk. Jeg stikker den af igen. Med den rundt den anden vej. Jeg troede, at den var meget større, som den tog. Det var da helt vildt. Så. Og var den stærk, mand. Det er fin lille en. Og så på en montana-nymf. Den går man aldrig fejl af. Det er nok den flue, der har taget allerflest på den tækker. Når vinter går over i forår,
så er det tid til at skifte fluer lidt, og måske også fisketeknik. Stadigvæk kan synkelinen være aktuel, når fiskene går dybt, og man ikke rigtig ser dem med aktivitet i overfladen på nogen måde. Men nu begynder det hurtigt at blive tid til flydelinen, der kommer op i vandet. Fiskene kommer op og søger føde højere i vandet. Og derfor skal man eksperimentere lidt. Man skal medbringe både flydelinen og synkelinen, når man er ude i forårsmånederne og fisk på den tæk. Og hvis man kigger lidt på de fluer, man kunne bruge til den slags, så er de ikke nødvendigvis så forskellige fra vinterfluerne, men måske ændrer de farve lidt. Hvor vinterfluerne er meget skrappe i farverne, der kunne en god forårsflue være en sort variant af den her Dog Nobler. Altså en mere dæmpet farve. Også klassikeren her, over alle klassikere til put-and-take-fiskeri, Montana-nymfen, er en fin flue til forårsfiskeriet. Især hvis man fisker dage, hvor man ikke rigtig ser aktivitet i overfladen, og man har fornemmelse af, at fiskene går dybt og ikke er så aktive. Men ser man fisk, der vender i overfladen, eller springer, eller plasker, det behøver ikke at være mange, men ser man bare en enkelt i ny og næ, så er det ikke sikkert, højst sandsynligt ikke sikkert, at det er de fluer her, der er sagen. Og slet ikke på en synkeline. Så skifter man selvfølgelig til flydelinen, og så vælger man mindre fluer i mere dæmpede farver. Det kunne for eksempel være en tanglop, som sådan noget som det her. Det eller en lille oliven damselnymfe som det her. Det er gode fluer at sætte på en flydeline i forårsmånederne, når fiskene går højt i vandet, og man ser dem i ny og næ. Når foråret bliver til sommer, og det gør det jo oftest hen midt i maj måned cirka, så pakker vi den her synkeline sammen for en gang for alle. Nu skal vi ikke bruge den, og vi skal højst sandsynligt ikke bruge den mere resten næsten af det år. Fordi at sommerfiskeriet, det er det samme fiskeri, som vi har hen i sensommeren, og også det tidlige efterår, ja måske næsten det meste af efteråret. Der er det den samme fisketeknik, der kører. Så vi lægger synkelinen langt væk, og så koncentrerer vi os udelukkende om flydelinen her. Det er den, der skal til, når vi snakker fiskeri godt ved varmt vejr og i varmt vand. Kigger vi på fluerne, så har vi alle de her kraftige farvede forårs- og vinterfluer. Dem skal vi ikke bruge mere. Vi kan godt lukke æsken her. Og så finde en ny æsk frem med nogle helt andre fluer. Meget, meget mindre dæmpede farver, naturlige farver, fluer, der imiterer insekter, som det er det, fiskene lever af. Og det, der er vigtigt, når man fisker sommerfiskeri, det er egentlig at bruge så små fluer som næsten muligt. Og tit fisker man med meget mindre fluer, end man selv regner med af sagen. Og hvis vi kigger lidt på sådan nogle her, så er de altså ikke ret store, de her fluer her. Men det er den type fluer her, der er det helt rigtige at fiske med, når fiskene går lige under overfladen og søger insekter. For det her er en fin størrelse i forhold til de insekter, de virkelig går og spiser. Det man skal huske, når man bruger en lille flue som den her, det er, at forfangstykkelsen, den skal matche fluens størrelse. Det hjælper ikke noget at fiske en lille flue på et tykt, kraftigt, kluntet forfang. Selv bruger jeg aldrig tykkere forfang end 0,20 på de her små fluer her. Og oftest bruger jeg noget 0,15-0,16. Kommer lidt an på, hvilken sø man fisker i. Hvis der er chance for meget store fisk, så skal man selvfølgelig passe lidt på med det helt tynde forfang. Men er man forsigtigt og gør det ordentligt, så kan man også fange store fisk på tynde forfang. Så er der selvfølgelig tørfluerne. Og det vil man jo ofte sige, at det er jo helt oplagt, når man ser mange fisk i overfladen, at så må tørfluer være det eneste rigtige. Faktisk er det sådan, at tørfluer i put-and-take-søer er spændende og sjove at fiske med, men det er ikke så mange dage om året faktisk, at det er det mest effektive. Tit, selvom fiskene viser sig i overfladen, så er det faktisk insekter, de tager lige under overfladen. Det er ikke deres mund, man ser i overfladen, det er deres ryg, lige når de tager en insekt få centimeter under overfladen. Så tørfluer skal man endelig have med, og man skal prøve dem, når man ser fisk i overfladen. Men det er altså ikke altid, det er de mest effektive. Tit så er små bitte nymfer, der fisker højt op i vandet, bedre, også selvom man ser fiskene, ligesom at de ringer. Men selvfølgelig skal tørfluerne være med, for det er altså dage, hvor fiskene kun tager insekter, der ligger på overfladen. Og igen er de tynde forfang vigtige, for ellers så fungerer det her ikke rigtigt. Claus og Joe er nu taget på forlænget fiskeweekend i Sverige. De startede i går aftes, og der fangede Claus to ørreder på en ganske bestemt flue. Jamen, det var jo den der damsel, nu skal du se. Den her grønne her. Den grønne, ja. Den har jeg ikke. Har du ikke? Nej. Ja, det er jo det. Får du nok ikke noget? Hvad kan vi gøre for at få sådan en?
Ja, men kan du lige se. Skal du så have lov til, skal du have lov til at feste dernede først, så? Der, hvor den ringer? Ja, de kører rundt lige dernede, jo. Jamen, det er i orden. Så får du en. Så får jeg en. Så må jeg prøve at finde et andet sted, jeg kan fange mig sådan en. Ja, jeg vælger den. Jeg vælger den. Den her. Nej, jeg skal have den med, med de der. Med de der? Ja. Hvad for nogle de jamen, der? De strider lidt bedre. Det vil jeg bedre have. Der er lidt mere svæv i den. Mm. Du får ikke flere nu. Nej, tak. Hvis du ikke får på den der, så er det bare ærgerligt. Så er der ingen aftensmad. Det er der egentlig over. Ja. Ja, det er altså streng at komme ud til. Ja, den ligger lige i kanten. Skal du lige... Jamen, det er perfekt jo. Det ser godt ud. Det er flot, ikke? Ja. Jeg starter med den damsel der. Indtil jeg ser de lidt mere i overfladen, så... Jamen, så skifter jeg over til en tørflue. Den skal de jo nok tage. Men vi kan prøve lidt forskelligt, så... Jamen, jeg har sådan en lille sæt snymfefidus her på, der går lige under overfladen. Der går lige under overfladen. Ja, det tror det jeg selv. Nok. Det er en god ting. Ellers kan få den kastet ud til en. De ringer fantastisk godt lige herude foran. Bare lidt for langt uden, jeg kan kaste. Men man kan tydeligt se, at de spiser. Ah, der var ellers en tæt på der. Fordi når de lige har været op og ringe, så efterlader de lige sådan en luftboble på overfladen. Og det er altså tegn på, at de har munden åben, og de tager noget ind. Og det er ikke bare er pjat, og de er på at slå i overfladen. Det er virkelig fisk, der æder. Og de er til at fange. Nu skal vi bare vente til, der kommer en ind for kastehold. Så tror jeg, der sker noget. Hvis vi ellers har valgt den rigtige flue. Kom så herinde da. Harsjömåla er et fiskeområde i Sydsverige, der ligger på grænsen mellem Skåne og Blekinge. Her sælges fiskekort til omkring 20-25 søer. Det er naturlige søer, der ligger i et meget smukt skovområde. Der udsættes regnbuer i de fleste af søerne. I nogle af søerne er der kun tilladt at fiske med flue og fluestang. Det er disse søer, Claus og Joe har valgt at fiske i. Her er kvaliteten på fiskeriet meget høj. Flotte omgivelser og smukke fisk, som har gået i søen i ganske lang tid. De opfører sig næsten som naturlige fisk. Det er jo ikke verdens største. Det var flot, Claus. Den lille CDC-nymf, det? Ja, den lille lys, det er. Du trækker mig hver gang. Nu har du givet mig den anden dame til det, og så... Hugger den helt ud, eller helt inde? Eller? Helt inde. Helt inde, ja. Arh, den kan du vel bare køre op? Ja, den er ikke så stor. Jeg tror, vi lader den gå igen. Vi får vel en lidt senere. Ja, nu fisker jeg den her lille nymfe med det, man kan kalde et nymfegreb. Det er sådan, at man trækker fluelinen ind i fingrene på den her sådan en skiftevis. Man holder med en pege og tommelfinger, og så fanger man med de bæreste fingre lillefingeren. Der er et lille træk. Slipper den først lygt, tager fast igen. Og så kører man her, og så slipper man det, så det bare falder ned bagved. Og det kan man gøre langsomt. Eller man kan gøre det hurtigt på den måde her. Men man har hele tiden fuld kontrol, fordi man har linen i fingrene her. Og klar til at give tilslag, hvis der sker noget. Og så er det vigtigt, at man holder stangspidsen helt ned til vandoverfladen her. Så man har en lige linje ud til fluen, eller til nymfen, som er ude i enden. Så mærker man den mindste berøring. Topøjet ned i rørvandet. Og man kan tage et par hurtige træk, efterfulgt af nogle lange, som nogle... Og så lige et par hurtigt igen. Jeg kan jo ikke kaste ud til den der. Så ringer den lige 4 meter længere uden i mit kast. Kunne den så lige svømme lidt? Har du nu fisk igen? Ja. Nu er jeg ved at være desperat. Det er duer, der er det her.
Ej, den er noget stærkere, den her der. Jule. Så. Ej, satan. Den var ellers noget bedre end den anden. Okay. Nå. Det var ikke noget mere. Tager du den hurtigt ind, eller på nymfegreb, eller hvad? Nej, jeg tager den langsomt ind. Fiskene er aktive flere steder. Claus og Joe går nu rundt om søen og fisker på forskellige pladser. Det var del nemme tæt på min flue der. Nej, hvorfor tog den den ikke? Jo! Fedt! Nej! Ja, kom så her med dig! Wow, wow, wow! Den lader vi gå igen. Så, yep. Sådan der er det jo. Ah, men det er uhyggeligt. Det gør ondt. Ah, den er ikke så stor. Jeg vil ikke bytte den her med den anden, vi mistede. Fisker du meget dybt, eller hvad? Ja, jeg lod den lige synke helt godt. Ej, hvor er den smuk. Den er helt blå på ryggen. Den er smuk. Selvom de ringer meget herude, så har jeg jo fisket med en tørflue. Men det kunne jeg ikke få dem til at tage på, og måske kunne jeg heller ikke rigtig kaste ud til dem, synes jeg. Men så tænkte jeg, der kunne jo være, at der gik nogen lidt dybere ned, der ikke var på ring, så jeg skiftede lige til sådan en lille sort tangloppe her, med lidt lange flagrende ben på, og sådan et tungt hoved, sådan et koverhoved, så den synker helt godt. Og så på et langt, tyndt forfang, og ud med det, og så fik det lov at synke lidt tid, og så bare ganske langsomt ind, og den har ikke kørt ret længe før, at den lille fine fisk der, den slugte den. Så nu må vi jo se, om det er medicinen her, selvom de altså godt nok er oppe og ringe imellem. Så Claus, nu vil jeg se, hvad du bruger. Jeg er i krise. Jamen, det har du jo fået at vide, jo. Ja, jeg må se den flue der. Jeg er helt sikker på, at du får lov at se boksen. Kom så med boksen, altså. Jeg er i krise. Se der ikke. Jo, vent nu lige lidt. Jo, der sidder noget deroppe, kan der jeg se. Der sidder noget der. Nej, til... Ja. Ja, og men til, den er her også. Hvor er den hen? Til venstre. Den der. Med gummiben? Der er gummiben på, ja. Er der det? Ja, men ja, den der, den skal have, det skal være med det tunge hoved. Det skal være med tungstenshoved, så det er den her, der er den rigtige. Okay. Den der. Det er den med gummibenene. Åh, jamen sådan har jeg slet ikke, jo. Jamen, det var det, jeg troede, jeg havde noget lignende. Jamen det var det, jeg sagde. Jeg har ikke fortalt dig alt om den flue, det. Ja. Der.
Der var den der. Er den der? Ja. Var det på den flue, du fik af mig? Det var på den flue, det må vi sige. Det er jo herligt, så skal jeg have den igen. Det var en af de første kast, jeg havde efter, jeg havde fået den, Claus. Det er dejligt, jeg kan smile lidt igen. Men man må sige, de kæmper godt, de fisk. Ja, de er stærke. Sikke flot blank fisk. Prøv at se halen. Ej, den er flot. Claus' lille flue med gummibenene her. Fine flue. Men den har nok ikke taget sin sidste fisk, den flue. I Harsjömåla er der mange søer af vidt forskellig størrelse. Der er de specielle fluesøer, vi har set, men der er naturligvis også søer, hvor der må fiskes med både spinde og medegrej. Der kan fiskes fra land i alle søer, og flere steder kan man leje robåde og på den måde udvide sine fiskemuligheder. Men Harsjömåla kan byde på én ting mere, og den er ret usædvanlig. Det er den kunstige fluestrøm. Den ligger i meget smukke omgivelser, og det er faktisk ikke til at se, at den er lavet af mennesker. Vandet er klart og hurtigt strømmende. Fluestrømmen indgår i et kredsløb, hvor vandet pumpes op fra en stor sø til strømmens indløb, der herefter snor sig 1,3 km gennem skoven mellem store sten og klipper. Den løber ud i en mindre sø, hvor vandet indtages til klækkeriet. Fiskene opdrættes i strømmende vand, og det er med til at give den høje kvalitet på regnbryderne i Harsjömåla. Den mest effektive måde at fiske her er at spotte en fisk, og så fiske lige præcis for næsen af den. Der er mange gode skjulesteder for fiskene i strømmen, så de er ikke altid lige nemme at opdage. Claus og Joe går langsomt langs strømmen og kigger efter fisk, der står fremme. Her i det grå morgenlys kan det være vanskeligt at se fiskene. Se den med. Jeg ved ikke, om den rykket sig. Nej, den står der nede nu. Hvad er du på at flue? Bare sådan en lille tungstensmømpe. Claus lægger fluen for næsen af fisken flere gange og håber, den lader sig irritere til at hugge. Nej, det vil ikke. Joe prøver nu en plads, hvor der er særlig meget strøm. Her kan han ikke se fiskene. Han kaster blot fluen over til modsatte side, og han lader den svinge over strømmen. Ved at afgive mere line for hvert kast, kan han affiske strømmen et godt stykke nedad. Det er gået det at nykke lidt i linen, for på den måde at give liv til fluen. Claus, fedt!
kommer ned forbi dig. Nå. Nu skal den bare ikke ned igennem det fald derovre. Ej, ej, det ser god ud. Nå, nu kommer den. Ej! Det er godt. Den er fri af grunden nu. Ej, det er godt. Nu kommer den. Så den bare svinge strømmen. Ja. Ligesom en fisk havret. Hvad er det for en flue? Det var på en danser. Ja. Fuglehoved på her. Okay. Så hvis du kan få den ind her. Ja, prøv at få den ind der. Ej, en basse, hva'? Ja, en fin. Ej, hvor flot. Ja, du. Det gør det. Ja, det er sådan en damsen. Nu kan du se med lidt kuglekæde over en del. Ja. Så den kommer ned i strømmen. Jeg kan lige pille den ud her engang. Ja. Kan du se dem? Ja. Jeg var den interesseret. Det var en fin fisk, der lige stod. Det var lige at lægge flymfen ned, så få den til at svæve. Jeg kastede 30 gange til den. Hvad fik du den på? En sort tanglop. Men den skulle komme lige på snuden af den. Den gav ikke at flytte sig efter den. Okay. Jeg kunne ikke mærke, den hukkede. Det var bare den hvide måne, der lige åbnede sig. Ja. Jeg tænker, den har fat i den. Så den skal være det. Kom så. Det er en tynd forfang, så vi skal ikke lige rykke alt for meget her. Så. Jeps. Sæt som den skal. Det er ret godt, så. Fiskene bliver endnu mere aktive hen på eftermiddagen, og Claus og Joe afslutter deres fiskeweekend med en række sjove fiskeoplevelser. Helt vildt, når de der tanklopper kommer ned. Jævla. Adjø. Er jeg varm? Ja, tak. Vi kan tage på fingrene. Ja. Jeg kunne ellers godt lige se den. Hvor er det jern derovre? Der kan jeg se, der går lige op igen. Ja. Der går helt over. Det er altså hammerflot, det vand her. Det er en grå efterårsmorgen tilbage i Danmark. Claus og Joe vil fiske i en sø, hvor de ved, at vandet er meget klart. Det er faktisk kildevand. De har tidligere haft held med at fiske med små fluer i det meget klare vand her i søen.
Også her gælder det om at spotte fiskene og lade fluen danse forførende for næsen af dem. Der var en, der ringede derhen. Ja, ligesom om der er sket en lille smule mere. Claus har set en fisk helt inde ved kanten. Ja, en fin killer med strittende hvide finner. Men de fighter dårligere end regnbuerne. Men de er godt nok flot. Nu kan vi lige herhen. Joe har set en fisk i overfladen. Ja, jeg tror, den sætter godt. For sødt. Kom så her. Kom der. Så kan den gik godt. Vi prøver lige en gang til. Nej, det gør den ikke. Nu kan vi lige have fat inden her. Sådan der. Nå, nogle farver. Det er utroligt, at sådan en fisk, han skulle jo nærmest spise en. Den skulle nærmest spise en blink i stedet for sådan en lille lymfe her. Med det gab og nogle tænder den her. Den kan jo sluge en hel frø med det gab der. Det er rigtig potentielt. Stor og bred og ikke så meget hæl. Var den ikke op at tage den flue to gange? Jo. Hvad for en? Den der grønne der? Ja. Ja. Har du selv bundet den? Ja. Ja, det ser jeg godt ud. Har du set de vorfluer, der har været her? Der har været sådan et par, der pjasker på vorfluer. Det kunne den der også godt ja. Lide, måske? Ja, det kan det også. Det er også lidt en, det er en vorflue-imitation egentlig. Ja, men nu skal jeg vise dig en kildeørredflue. Den sidder godt nok på, men den bliver lidt slidt, den jeg har. Fordi de bider jo de der tænder. Det er godt med det der light bright, det der lige skinner. Jamen det kan du se inde i vandet. Ja. Men den stod herovre i hjørnet jo, jeg kunne se den, da jeg kom gående. Helt inde ja. I kanten stod den helt stille. Okay. Så tænkte jeg, at det kunne jo være, hvis man lige fik sådan en lille lymfe ned og danse foran snuden af den, at den var interesseret. Ja. Det ligner en, der skal kunne svømme skaller op, når man ikke gav den her, men ja. Den fightede ikke. Den fightede ringe, faktisk. Ja. De vil ikke have ret meget andet end meget, meget små fluer. Og så gerne hvide. Ja. Det er sjældent. Thank you.
Skylaget forsvinder ved middagstid, og det bliver en strålende klar efterårsdag. Den varmende sol gør fiskene mere aktive. Men de er nu alligevel lidt vanskelige at få til at hugge. Kildeværet, den kan vi nok ikke få til, nej. Nej. Jo, kom så. Nej. Den kom lige med fuld fart hen mod den. Ja, skal det lige have lov at synke lidt, det her, så kan vi se, om der er nogen, der vil være med. Langsom. Det kan faktisk ikke gå for langsomt. Der var en, der kiggede der. Kom så. Det var sæt. Godt være, at vi skulle prøve noget, der var lidt mindre. Den her lille tanglok. Den synker i hvert fald godt. Virkelig mange fisk her. Kom så. Da! For fanden. Den virker de en lille smule ligeglad med, den her. Når Claus fisker til fisk, han kan se, så prøver han naturligvis at præsentere fluen så fristende tæt på fisken som muligt. Den der lille der. Er den ikke interesseret i den flue, så skifter han efter blot nogle få kast til en anden. Der var den. Ja. Den er vist lige bitte nok. Tjup. Men det er det sjoveste, når man kan se dem hook. Sikke et hug, den kom med. Med raseri. Ja, så skulle den være klar. Sådan der. Kom så. Ja, den var fin. Det er vel sådan stort set det.